Her er en zebra. En zebra. Halløj, nu kommer der fart på. Ja, for jeg har striber. Fartstriber. Jeg tror næsten ikke, du kan følge med. Pjom, pjom, pjom. En zebra er kendt for sin flotte, stribede pels. Den har striber hele vejen ned af kroppen. På halsen. På maven. Helt om på numsen. Og rundt om øjnene. Den har også striber på manen. Det er dens hår. Så den har striber over det hele. Men ikke på mulen. Den er bare sort. Mulen, det er det der bløde noget rundt om munden og næsen. Skal jeg lige vende mig rundt, så du kan se det her stribede vidunder fra alle sider? Har man set mage, hva? Prøv lige at se mig også. Jeg er faktisk også lidt flot og stribet. Ja, men ikke lige så stribet som mig. Zebraerne bor langt væk fra Danmark. De bor i Afrika, her ude på savannen. De er et flokdyr, så de lever sammen i store grupper. Det kan være rigtig svært at se forskel, for de ser jo alle sammen ens ud. Men faktisk så er deres striber lige så forskellige som menneskers fingeraftryk. Det her, det er et fingeraftryk. Kan du se, at det ligner lidt zebrastriber? Det kommer fra fingeren, som du kan se her helt tæt på. Og du kan også lave dit eget fingeraftryk. Det er lige. Jeg vil også prøve. Er det ikke sjovt at tænke på, at på vores fingre har vi en slags zebrastriber? Se den. Min har striber der. Der er ikke to mennesker på hele jordkloden, der har de samme fingeraftryk. Ja. De er alle sammen forskellige. Hov, nu bliver det vist mere et håndaftryk. Mæsa! Så zebraernes striber er altså lige så forskellige som vores fingeraftryk. Men når nu man bor så tæt sammen, så kan man altså godt komme op og skændes nogle gange. Hey, det kan godt være, at vi er et flokdyr, men du behøver ikke stå så tæt på. Pæl af dit stribede æsel. Ej, ikke bid mit lår. Sidste gang du gjorde det, fik jeg et kæmpe blåt mærke. Nej, nu følger du bare efter mig. Hold op, du tramper rundt i min intimsfære. Au! Kan du komme væk? Jeg skal bide striberne af dig. Jeg tror du kan gemme dig herom bagved? Nej, jeg kommer efter dig. Sådan der. Jeg skal lære dig, hvem der har de største og flotteste striber, skal jeg, ja. Her er tre dyr, der også har striber. Kan du finde okapien? Den har kun striber på benene. Det er rigtigt, der var okapien. Kan du nu finde lemuren? Den har striber på halen. Ja, det var lemuren. Kan du nu finde tapirungen? Den har striber på hele kroppen. Tapirungen har kun striber, mens den er lille. Jeg synes altså, den er ret sød. Synes du ikke det? Zebraungerne drikker mælk hos moren. Det smager dejligt, mor. Tak for mad. Når zebraungen er et par uger gammel, så begynder den også at græsse. Zebraer er nemlig planteædere, så de spiser græs,
små kviste og nogle gange knopper på træerne. Åh, du er så sød, mor. Nå, du er også sød, men løb nu ud og leg. Du trænger til at brænde noget krudt af. Okay. Jubidi, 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 juhu, sælg mig, hvor hurtig jeg er. Halligong, halligong, halligong. Skal jeg fortælle dig, hvad der er det eneste, der er træls ved at være en zebra? Ja, der er selvfølgelig lige det der med at blive spist af en krokodille. Det er altså ret træls. Men ud over det, så er det insekter, der bider og kravler og klør. Men heldigvis har jeg min hale, så dasker jeg dem lige ind på sinkadusen. Det er faktisk rigtig smart at have en hale. Den kan nemlig vifte fluerne væk. Jeg vil blive sindssyg af de elendige fluer, og min hale kan ikke nå. Jeg må finde på noget helt andet. Jeg prøver lige at se, om jeg kan mase dem i stedet for. Hey, jeg tror, det virkede. Hey, gutter, jeg har fået en god idé. Skal I ikke være med, I to? Det er sygt dejligt. Okay, vi kommer nu. En gammel krop. Ja, det er godt nok dejligt. Man kan ligefrem mærke, hvordan de popper om på ryggen. Men nu kommer jeg aldrig op herfra. Så er det problem løst. Ja, når nu jeg lige står og tænker over det, så er det godt nok dejligt at være en zebra. Oh yeah, dejligt. Oh yeah. Du har set Blå Ballon. Husk, at du kan finde mange flere sjove videoer på vores kanal.